føler virkelig, at jeg bare svæver til evig tid. Nej! Hvad skete der der? Jamen, så kan jeg Øj, sorry, det her bouncer på væggen, mand. Det kan da ikke være tilladt. Nej! Nej, hvad laver jeg, mand? Jeg skulle zoome mere ind der, så hjælp mig. Ej, hold nu op, mand. Ej, flot, Sanja. Så er der krig. Ej, hvor er det flot. Okay. Hvis jeg bliver liggende herovre. Jeg er lige 3. verdenskrig der mod Værsinger. Gal, mand. Hvor er der flag? Ja. Over til højre, tror jeg. Hvordan var det, du sagde, man skulle vælge kælder? Hvordan skifter man imellem? Ja. Tallene. Det virker okay. Ikke. Jo, jo. Når jeg så trækker den tilbage, så virker det. Okay, det var en potter. Okay, hvad så godt? Fordi jeg har ikke... Potteren lige her, tror jeg, er godt. Men tallene, hvad snakker jeg om? Drive! Oh, men det er ikke. Der er ikke nogen, der har fundet en driver. Hold da kæft, det var godt. Jeg forstår ikke, hvordan I skifter kølle. Når du hiver tilbage, kan du se, der er forskel. Altså, det er heller ikke så nødvendigt på det her map, tror jeg. For jeg mener, vi har spillet det før. Det er lort. Okay, det var en sand... Okay, sandjern, jeg brugte der. Ved I hvad? Jeg skal bruge et af de... Jeg skal bruge et af jernen. Det var lidt langt, det der. I skal bruge træerne, med mindre I gang med at potte. Er træerne driveren, eller hvad? Åh, er du sindssygt en flyver. Hold op. Stop. Sandjern, kom bare. Hvor heldig! Hvorfor er der stadig kun 2 minutter på de her maps? Fordi det ikke burde være nødvendigt med mere. Jeg flyder til evigtid. Det er jo ikke sådan, at vi skal gå derhen hver gang. Vel, Donald Trump? Undskyld. Du kan bare trykke R, hvis det er... Ej, nu fire gør det samme. Jeg røg i. R kan dog ikke anbefales Croxy. Jeg gjorde det samme, Sange. Jeg gjorde det samme. Altså, hvad gør de forskellige køller, fordi jeg har aldrig spillet golf i mit liv? Toren, den der flyver den bare lige op. Altså sådan, eller... Okay, så det er bare sådan... Sandhjern. Toren, det er sandhjern. Op, meget op og ned. Så okay, træerne lige ned, lige indtil du er ind på greenen. Okay. Men det er mærkeligt, at de ikke har lavet en driver. Det der, det er jo et jern. Sådan der, altså. Øj, der er boost. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt at bruge... Boost. Okay, der er vand også. Super duper. Okay, det kan man så ikke flyve over. Jeg tror. Hej, Løvenbæk. Altså... Moops. Ej, det var lidt. Sagde du lige moops? Nej, jeg sagde oops. Oj! Jo, jeg var ud af mappen. Syg, men... Ja. Oj, okay, ja. Oj, palme! Nej, hvis det er et af de her maps, hvor man bare bliver ved med at falde, så tilter jeg. Nej, jeg skal da virkelig stoppe med det her fis. Ej, okay, what? Er du sindssyg, Dens? Ej, okay, nu må du gerne stoppe med at falde snart. Kom så med den. Giv mig den. Ja. Det var lidt langt. Det er ikke nogen lyde, du kommer med der. Nu. Han vil bare gerne have den, ja. Jeg falder. Lille swupser der. Halløj. Nej. Nej, mor. Valgte du forkert badejern? Nej, det var meningen, at jeg ville over at blive en værtsinger. Jeg skød virkelig hårdt der. Okay, skulle man... Ja, så jeg bliver bare ved med at falde til evigtid. Stop. Lad mig lægge sand. Ja, jeg tænker, så skal du have gang i sandhjernet der. Over den der bark der. Ja. Nej, lad være med det. Bare tag en putter. Harry putter. Fløj den igen. Og ned i sandet. Hvad har du bare kørt? Nej, hvad er det for, man triller ud af sandet? Rip, mand. Nej, jeg har ikke kørt Harry Potter. Hvad sker der for, Crux faktisk fører? Hvad? Screenshot det? Jeg er ikke i. Han ligger og falder ud af mappet, mand. Jeg troede faktisk, det var i. Det er selvfølgelig ufølsomt af mig. Ej, det var godt. Touchy subject. Okay, Crocs, ikke først stresser, men du har lidt travlt. Siger det bare. Ikke først stresser, men du faktisk faldet fra førstepladsen. Til sidstepladsen. Så begynder vi at have lidt småtrav, Crocsilian. Kom, så Crocsilian. Jeg kan godt forstå, hvorfor du faktisk klager over, at der kun er 2 minutter. Det er det. Altså, jeg har lidt brug for lidt længe. Jeg har brug for de der lange tænkepauser. Okay, så, hvad skete der? Hvad var det, Koba, mand? Er du gal, Jan? Nej. Flyv ned. Ja, tak. Kan man godt bare tons igennem sandet, eller? Næh, det er ikke så godt. Du kan prøve, men det er ikke så godt. Jeg kunne godt. Ja, altså, men sanden slår dig virkelig meget ned. Det gjorde du så også. Jeg føler virkelig, at jeg bare svæver til evig tid. Nej! Hvad skete der der? Jamen, så kan jeg ikke.
Øj, så i det her bouncer på væggen, mand. Det kan da ikke være tilladt. Nej! Nej, hvad laver jeg, mand? Jeg skulle zoome mere ind der, så jeg... Hjælp mig lige. Ej, hold nu op, mand. Ej, flot, Sanja. Så er der krig. Ej, hvor er det flot. De hvis jeg bliver liggende herovre, ikke? Jeg er lige 3. verdenskrig der mod Værsinger. Hvis jeg bliver liggende... Åh, det gjorde jeg så heldigvis. Nej, what? Hvorfor går du der tilbage? Okay, det kan ikke betale sig. Nå, ja, okay, du. Jo, mand. Ja. Det er fordi, jeg havde lavet et dårligt pot før. Åh, her kommer en med... Øj, en Mr. Pot, der kom der for... Jeg havde ikke læst banen ordentligt. Ej, det er ikke godt, det her. Jeg er seriøst bare en klunke. Kom nu! Yay! Yay. Og så sgu den rigtig hårdt. Crux, han er i Struggle Town, du da. Lidt nu stille! Jeg tror altså lige, når vi... Når jeg skal... Men er der en, der længere bagved? Det du der day. Hey. Hvem er det der skyder nu? Åh! Åh! Skud med. Legende. Jeg kunne ikke kalde det. Hvad fanden var det? Var det Koba eller var det Crocs der? Crocs der var det igen. Ja, jeg tænkte det der. Det skulle stå på dappen. Ja, jo. Nej, hvad laver jeg? Jeg har skruet op for min DB, og så troede jeg, jeg skulle... Vent, gutter. Men kan man ikke bare skyde over væggen? Gutter, vi kan lave en smart her. Vi kan lave en smart. Ja, det kan man! Det kan man! Ja, tak. En eller anden eller sådan noget. Jeg skulle bare lige over. Ej, der er en palme i vejen her. Ej, så er man altså på grynes på et slag. Åh, de grynes. De grynes. Jeg må sige, de her lange golfmaps, ikke? Det er ikke min stil. Det er det på ingen måde. Nej, Crocs. Nej, vær så. Jeg hjælper dig, Nufi. Stille og roligt. Nej! Arh, det er for lidt fart. En hjælper mere. Ja, jeg kommer nu, Nufi. Jeg kommer nu. Jeg nej, jeg havde ikke tænkt mig, jeg havde bare tænkt mig at trille forbi og så sige. Jamen, det var sådan en kombination af dig og Saki, lå meget tæt. Men jeg vil skyde værre, tænker jeg overvejede. Nej, ikke igen, Saki. Kunne vi da skulle have vi er stadig i krig. Ikke? Nej, det er sådan en ensidig krig, hvor jeg bare bliver bumpet af dig. Du bruger fejtricks ind over vi ikke. Den ser jeg simpelthen ikke lige komme. Den er Saki Nation, altså stadig trist over. Det er også godt, hvis der er en, der ligger blokke hund. Okay, for Villakova, det er uheldigt. Ramte jeg ikke Crocs? Nej. Nej. Det var en god forbi. Hvorfor Crocs, man? Det svarer til, hvis et eller andet... Jamen, han er jo bagud på Crocs. Altså, han er jo... USA valgte at bombe Luxembourg eller sådan noget. Altså, det, yeah, det er bare... Jeg er bagud nu, at jeg kommer efter. Ja, det havde jeg nok ikke gjort, hvis jeg havde taget mig sammen, men... Nej, det havde man ikke. Fuck mig i øret! Okay, mig helt... Du kan ikke tale sådan, når du har sådan en hat på, Leo Bæk. Hallo. Det skal være en klasse fyr, ikke? Okay. Vil I være så elskværdige, at... Jeg er på fjerdepladsen. Vent. Nå, er der nogen væk, vi kan bounce over? Værsinger, kan vi snyde den igen? Jeg synes, det er noget svineri. Vinder det her ikke rigtig meget om første hul? Næh. Det er sådan dit hul. Den her, den skal bare hele vejen ned. Okay, fint. Fuck, der var et træ, man. Hvad laver du der? Det er bare potter fuld gas på. Nej, okay. Harry, kan du ikke bare lige ud til det flag dernede? Åh nej, jeg har skruet alt for meget på den bilen. Jeg kan ikke engang sigte her. Nå, shit! Over bunken. Okay. Lige midt i bunken. Den tror jeg skal skrue lidt ned. Halløj. Drenge. Sådan en lille chipper, Saki. Jeg tror ikke. Nej. Jeg smadrer den lige over. Jeg er ikke ramt jorden nu. Okay, fuck. Altså, det der sand, det slår slet ikke. Det er bare normal sten. Crocs, hvor længe gik der før det var, man havde slået sig selv ud af mappet, før man sådan blev reset? Ja, aldrig. Nej, jeg det tror ikke også, jeg. Vi er nødt til at reset. Er I klar? Trickshots only. Var det R eller F? Hvad var bedst? Oj! Ej, hvor er det først spillet nu, fi. Tilbage til starten. F er vist tilbage til gamle hul. Ikke gamle hul. Sidste slag. Ej. Hvad sker der for, jeg ikke kan putte det? Eller snakke. Crocs, giv den ordentlig gas. Hvorfor er jeg seriøst mongol, altså? Jeg ved ikke, hvad du laver. Jeg sidder og kaster min anden plads væk, mand. Hvad skal der ske her? Jeg sidder og smider min... What the fuck? Så. Nej. Okay. Sådan. Ja, jeg skal tage mig sammen. Jeg kan ikke tage til Crocs. No offense, Crocs, men det, jeg kan ikke gå fra at være i top 2 til sidst. Og så lige ramte det, og så over sandet. Nej, ikke ned i sandet. Ikke ned i sandet. Det sandet slår ikke roligt. Ja, sandet gør ikke en dyt, mand. Det er totalt opreklameret, det sandet der. Jeg tror det ikke helt. Altså, der, jeg har jo trods alt i krig med Saki Nation, så... Ja. Hvordan det der skete, det aner jeg ikke overhovedet. Jeg tror, du har meget travlt.
Hvorfor er det, jeg laver en crocs? Kom nu, lige snart, lige snart. Yes, jeg er ikke sidst mere, Og det skal altså være noget af skuddet der. Ej, jeg vidste ikke, den lå bag det der, så havde jeg klaret den perfekt. Nå. Okay, jeg er stadig sidst, men ikke tæt på. 14. Jeg ved ikke, om det her, er det en ordentlig sandegner, vi fyrer? Nej, okay, rolig. Jeg rammer bjerget derovre. Nej, det er sandegner, det er en sandegner. Kom så. Ej, hvor er det flot spillet, Nufi. Ej, hvor er det flot. Den går direkte i hul, jo. Ej. Imponerende, hvis vi får hole in one. Ej, hvor er det flot. Prøv at lade mig være. Jeg magter dig ikke. Ej, så går jeg i panik. Ej, kunne jeg... Jeg kunne næsten have fået hole in one der. Oh, nej. Kuba, du er en kont. Oh, nej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at fuck folk op, eller forsøge på at fuck folk op, når jeg tydeligt selv struggler gevaldigt. Fuck dig, Koba! Åh nej, hvad er det? Jeg lå lige ved sådan et hul, din bob, men det klasse mig! Hvor bounced det hul der, der havde fight. Altså, det koster kun værsinger at skyde, jo. Altså, værsinger sidder og kører tro for en screen lige nu. Det tror jeg. Det er fejl. Saki, der er en deal her, ikke? Ja, så sagtens. Nufi, vil du lave en deal med ham, der er ved at indhente dig? Heller det end ham, der prøver at fuck mig op. Jeg vil da hellere i krig mod Saki end dig, Nufi. Vi kan lave en deal, Nufi. Tredje pladsen! Så den Crocs. Jeg går glip. Jeg dropper alt, hvad der hedder Saki i War. Jeg kan ikke se flade. Hvor er det henne? Jeg tror, vi skal til venstre engang. Du skal over vandet. Jeg rammer broen. Over broen. Vent. Du ved, bare kan tage den direkte. For javala blibada habadi. Kan ikke bare tage den skråt over med? Ordentligt. Nej, hvad? Okay, det er tidligt, man begynder at skubbe mig ud, tænker jeg. Hvordan rører jeg den vej? Ingen idé. Ingen idé, dog. Jeg ved ikke. Ej. Jeg laver bummelum. Nej, for langt. Men, skud. God fart på drengen. Hvad fuck sker der? Hvordan ligger på broen, jo? Altså. Men kan man? Det gør jeg ikke. Hvad sker der? Jeg skyder den forkerte vej. Let's go. Ej, fuck. Alle mine skud ryger bare ud til siden, og jeg stikker det, jeg sigter hen. Faldt man for evigt ud af mappet, eller hvad? Ja. Så var det. Jeg vil gerne have lov at sige, at jeg officielt har dummet mig. Du kan være stabilisator. Ej, så rammer jeg broen. Vent, jeg er inbounds. Jeg ligger i vandet. Jeg er inbounds, og jeg kan skyde. Rip. Det er lidt ned. Jeg skyder i vandet. Jeg har det fedt. Nej, hvor er jeg fan. Ej, det var faktisk meget godt at bruge sandjern der. Eller hvad? Lad mig lade sandjern. Ej. Tag et lille sandjern. Sådan. Det gjorde jeg. Ej. Sandjern er pisse godt på den her. Fuck! Ja, jeg bruger det hele tiden. Jeg kan ikke finde ud af sandjern. Især når der især faktisk på green, når der er de der lortesand ting. Ej. Okay, læs ind. Så skal jeg lige vinkere fra. Jeg føler mig da udsat. Øj, hvem var det, der ikke røg i? Det var mig, som altid. Hvor er jeres hatte blevet af? De er blevet væk hos mig. Ja, men jeg kan ikke se. Jeg vil godt lige have lov at sige til mit forsvar, og det er ikke rigtigt et forsvar, men jeg brugte 2 slag på at skyde den gale vej. Det er dumt, Kora. Jeg vil med det. Meget. Hvem er det, der er lige før broen der? Crocs. Hvorfor er du stadig her? Crocs. Tag sandhjernet. Tag sandhjernet, og så giv den en Crocs. Han har ikke flere slag. Giv den max... Ej, sandhjernet kan man skyde lige meget hårdt med. Der sker ikke så meget ved det. Tag sandhjernet her, dreng, og så bare flunken. Ej, mand, det er bare potteren hele vejen her. Hvorfor er det, jeg ryger over til venstre, når jeg skyder lige ud? I ramte hinanden. Nå, men, det gjorde hvad sker der for, jeg ikke kan finde ud af det her spil? Altså, hvor lader du så ikke? Jeg har sandhjernet i hånden. Kan jeg få lov at skyde ud i vandet igen? Kan jeg få lov at skyde, når jeg ligger herude i vandet? Det kan jeg ikke. Ej, det er selvfølgelig også uheldigt, det her. Nej, så bruger jeg sandhjernet her. Det skulle jeg ikke skulle have brugt det. Det var dumt. Ej, det var lidt meget. Det var nice. Og nu er der tilbage. Sådan. Seriøst, John er flot mig i øret bare. Nej. Et skud, jeg laver. Hvorfor laver jeg de der skud? Jeg kommer aldrig tilbage. Fuck nu af. Jeg spiller jo golf dårligere end Donald Trump, mand. Jeg tror faktisk, han er okay til det. Jeg tror ikke. Jo. Ellers er han spiller det hele tiden. Det er derfor, han spiller det hele tiden. Han beder alle andre om at tabe, hvis det er. Det tror jeg. Det er fuck af, spil seriøst. Han betaler dem til at tabe. Prøv at høre her, gutter. Golf, ikke? Det er et fedt spil, men jeg lort til det lige nu. Tag 3, tror du, jeg har haft det? Nej, men det gjorde jeg lige, så røg jeg ud over mappet. Så bliv liggende det her spil. Det gjorde du der, og det er da en sikker vinder hver gang. Ja, men prøv at høre her. Nu bliver det et sandjern her. Fuld smadret på sandejner. Men det tager så lang tid at komme ned. Det kan godt være, det er dumt, men nu prøver vi. Halløj. Okay. Jamen prøv at se, den er perfekt. Jeg er klar til, at jeg skyder ham væk. Ej, okay. Ej. Den er faktisk ret bræk, den der. Nufi, don't touch. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Prøv at please. Jeg kan ikke se, hvem der er hvem. Let's be friends. Okay, jeg har sikret mit skud.
Det var det vigtigste. Alle er jo ens. Hvordan klarer Sakken på to? Ej, hvor er han ulækker. Tak. Altså, jeg er jo forfærdelig ringe, altså... Jamen, jeg er på, hvad det er du. Du okay. Indhentede Saki nu. Hvad? Det ligner præcis det samme. Nå, derovre. Okay. Det er bare 100p sandjern. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg bruger for en. Jeg trykker bare 3 hver gang. Jeg bruger også 3'eren. Jeg er lige bare ved 3. Men ikke lade være. Lidt bare ved 3. Okay, ja, den her, den der skal mere guf på for os to. Men hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der? Hvorfor er det, du skyder til mig, Værsinger? Hvorfor er det kun det mig, det den bliver... Ja, jeg kan sgu ikke. Hvorfor er det kun mig? Hvorfor ryger jeg ud af banen? Hvorfor sker der ikke noget med dig? Hvad snakker du om, Jorma? Var jeg slet ikke i nærheden af dig? Jeg var ved starten. Du var ved starten, vi var alle ved starten. Øj, jeg hopper lige over hullet, mand. Halløj, hop ind på banen, tak. Halløj, en gang til. Det vidste jeg ikke, Luffy. Jeg vidste det ikke. Fuck sake, mand. I did not know it. I did not. Åh, hej Nufi. Jamen, det er ikke så meget det. Det er bare det her. Det er god, hvad der er det. Jeg er ikke Ej, hvorfor ligger jeg lige sådan en lille kant her? Ja. Hvad sker der? Det er fordi, jeg ligger i sådan en lille kant, du ikke kan ramme mig. Han vil være holdkammerat med mig, og han ved ikke engang, jeg ikke er lyset. Prøv at se, hvad sker der. Prøv at vi er alle sammen ens på vores skærm. Vi er alle sammen ens på vores skærm. Vi kan ikke se forskel. Jeg kunne tage en Crux. Undtage en Crux. Kom så, Crux. Potten, Crux. Pot den. Ja! Jeg har ikke lagt power. For fuck's sake, jeg kommer ikke i hul her. Kom så, sushi boy. Tag nu bare 3. Hvad sker der? Det gjorde jeg! Og så skyder jeg for langt. Og nu gjorde jeg det igen, og så skyder jeg. Kom så. Fucking gør det, mand. Så tag godt gjort. Kom så, Crocs. Fuck, det var svært, man. Nej! Fuck, hvor er jeg god, man. Og så tag potteren, og så bare ind i hul med lortet. Ja. Yeah. 2,5 bar. Så nej, det er bare et tyr til. Så meget du kan. Fuck, yeah. Fuck sake. Yeah. Det var så tæt på. Ej, okay. Jeg vil bare gerne prøve at hente Crocs. Det er min mål for resten. Wow, det var for meget far. Det var en Crocs, det der. Ja. Må ikke godt, du kan hente 4 point? Jamen, det er også det, jeg håber, men altså, jeg kender mig selv godt, når jeg tænker mig dårligt. Du har 2 sekunder, 2 sekunder. Ja, okay. Der er masser af tid. Men sådan også til prøveslag og sådan noget. Og så Saki klarer den på 3. Vi skal vist deroppe på den der platform. Der er langt. Kom deroppe på den really? Platform. Jeg kommer deroppe nu. Er jeg klar? Bang. Op. Let's go! Det gjorde jeg. Okay, jeg rydder så. Ja, okay. Så langt jeg heller. Jeg var langt. Sådan. Saki er ude af verden. Saki er ude af verden. Kora er oppe. Vi er alle oppe. Altså, jeg begyndte at tage mig sammen lidt. Men det er så nej! Min... At jeg ikke får den i på 2? At jeg ikke får den i på 2? Er jeg den eneste, hvis arm klister sig fast til skrivebordet, når man skal bevæge sig? Ej, ja. Hvad siger du? Så har du ikke en musemotte? Jo, men min musemotte, den er ikke så god, når man står og... Ej, jeg triller bare ned her. Ej, det var for meget power. F. Jeg trykker F her på den her. Okay, den jeg fik den i på dåse også. Nej, der er vandfald, jeg lander i. Var det sandhjernen? Ja. Ja, den rører lige ned, når den topper. Håber ikke. Du skal også bruge det der. Nej, det skal du ikke. Nej. Stop. Stop. Hold op. Det er min krop, og Crocs, jeg ikke kan stop mig. Det. Crocs, jeg gider ikke være her. Det er stadig inden for mappet, er det ikke det? Jo. Han triller bare i 100 år. Og en vinterferie. Crocs, fuck lige lidt mere. Jeg får lov til at trille ind af det her hul. Nej. Crocs, han putter den der hul. Nej, for sådan. Hey, hvor skal jeg have den i på 2, den der, mand? Jeg skal lige over på den anden side af bakken. Ro, lige nu, dreng. Jamen, du henter. Here I come, Crocs. Skyder dem væk. Kun cirka halvvejs. Jeg har aldrig været andet end så. Åh, jeg er så kæmpe fan af dig lige nu, Croxilian Musen. Det sætter så meget pres på mig. Hey, vi er kun halvvejs til hullerne. Okay, lige over. Lige lidt over. Ja, lige over. Undskyld. Jeg er ikke så god til det. Okay, der er langt. Der skal tonses, dreng. Ej, okay, what? Det var for meget. Hvad er det, man gjorde der? Ja, om det var. Watch your power, Poppy! Nej, jeg ryger ud af mappet. Holy shit, så er du af fejl. Jamen, jeg kan ikke bruge det 3'eren der, jeg bruger bare potter. 3'eren der er simpelthen for kraftfuld. Du kan ikke skrive potte... Ej, det er for kort sagt. Hvad laver vi? Jeg kan sagtens potte så langt. Den er ligger over ned, synes jeg. Den er nem. Ja, nej, jeg ryger lige ud over. Nej, det gør jeg ikke. Jeg bouncer. Hvem er det, der ligger her? Last night to get nailed, but tonight I bounce back. Hey. Sådan. Holy one. Let's go. Øj, so close, man. Tænker, jeg skyder væk. Ej, Nufi, jeg har aldrig gjort noget der. Nufi, det kan du godt glemme. Nufi. Gjorde det måske ikke, Kova? Gjorde det måske ikke? Det ved jeg ikke. Nufi, jeg kunne skyde dig væk. Nå, okay. Jamen, så rører jeg bare lige en gang tilbage. Det ikke hey, noget. Der er Saki. Åh, jeg skal lige skynde mig i. Ja. En Saki Nation kommer. There was peace in the world, but then the Saki Nation came and... Then Haggy Saki came. Jeg var mange for lige at prøve at snige den der forbi, men Nomineto ikke blive liggende. Fuck mig i øret, mand! Hehehehe. Crocs klarer den på 3. Du henter 3 idéer. Hallo, Crocs klarer den på 3. Oh, Nufi, come back. Golf, det er mig. Minigolf, not so much. Kom så. Kom så.
Jeg tror, det er lidt mere end det der. Bounce. Minigolf er lige mig. Det her, jeg hader det. Vi burde tage ud af minigolf igen. Ej, vi skal så meget mere bowl, end vi skal minigolf. Åh, oh, det kunne være sjovt. Ja. Ja, minigolf, ja. Vi sagde lige, at bowling er en tusind gange bedre sport end minigolf. Hårde! Jeg har 15 sekunder, mand. Jeg tror heller ikke, minigolf, minigolf er officielt en sport. Det er på OL-programmet. Kom så. Kobe, du kan også bare trykke en masse gange F. Du lander på væggen der. Nej, du var det. Nej, det er lidt flumt, mand. Jeg kunne ikke nå det alligevel. Nå, ja, det er rigtigt. Undskyld. Så. Du var ret. Okay. Det fuck er mig, jeg op, op og til højre. Nej, det skal du ikke gå til. What, er det ikke derovre? Jo, det er derovre. Åh, yeah. Oh, den er tæt på. Nej, det var overhovedet slet ikke tæt på, mand. Hvis jeg kunne blive liggende her, ikke? Nej, okay. Sandegner, jeg troede lige, jeg kunne snyde holdet. Det kunne jeg ikke. Jeg snyder holdet. Nej, jeg fik ikke snyde holdet. Jeg bliver bare ramt af alle lige nu. Saki Holsen blev ramt i Holsen. Ja, yeah. Ja, yeah. Jeg lander. Åh, oh, jeg landede lige afret. Nej, hvem var det, jeg ramte? Meget fart på. Muligvis mig. Ah, din fuck. Fuckbot. Kom så, kom så. Gør jeg det virkelig? Jeg gjorde det. Eagle. Der er stoppet. Jeg tror, det er første gang, jeg har fået en grøn. Nu, jeg prøver nu. Den er jo den. Tillykke. Jamen, nej, men det er jo lige meget, når vi begge to gør det. Tillykke. Jeg kommer ikke derover. Jeg er seriøst en Mongola bag. Jo, det kan jeg godt. Den er ikke god nok, Crocs. Der skal mere Crocs i. Ja, Croxilian. Åh, oh, jeg er på grønne, Saki. Er du det? Jeg kan altså ikke se jeres navn. Jeg puttede den derfra nu. Highlighter eller følger. Ja. Jamen, jeg er ikke en puttedreng her. Jeg er en... Ej, come on. Close. Come on. Prøv du at hoppe den over, Nufi, eller hvad skal der? Ja. Du kan ikke få den i med sandhjernet, Nufi, derfra. Det kan du ikke. Okay, Crox, det er dig, der ligger ude ved muren nu, ikke? Jo. Godt, fordi så ved jeg, hvad jeg skal spikke til. Så prøver du. Nej! Hvad sker der, Nufi? Nej! Ja... Nej! Nej, du skal stoppe. Hvad skete der, Nufi? Sådan. Han vil mig til livs. Kom så. Kom så, Nufi. Nu har du ham. Nu har jamen, du det er jo lige meget nu. Fordi jo. Nu kan han ligge her. Jamen, du han kan slå ligge. Ham helt ud. Du kan slå ham helt ud. Jamen, så ryger han jo bare tilbage. Han har jo sat sit skud. Ja, det har jeg. Fuck, der smider jeg lige den. Først at bruge sandjern, fordi jeg lige får lavet en bjerre. Øj, skud, Crocs. Så kommer Crocs bare lige med toppen af poppen. Ja, det er ærgerligt, tiden er udløbet. Åh, det er fantastisk. Gale hater. Nej, jeg vil bare ikke tabe. Det er en point der. Du plejer ellers at sige, at du er ligeglad, Kuba. Det er jeg ikke. Altid. Kuba exposed, eller hvad? Ja, lad os bare sige det. Nej, jeg synes bare ikke, det er sjovt at tabe ting, der ikke har spillet spillet før. Wow. Nej, Kobe, vi kommer til at have en lang dag foran os. Altså, okay, nu er jeg det triller sådan, lige en god tur her. De fleste dage er fire døde damers. Hej, Saki. Jeg trykker R. Nu er vi trillende her. Ej, hvad? Saki, hvor mange skud har du for at ligge der? Nej, hvor er det dumt, at jeg smider det. Ej, jeg er så sandet. Det virker rent faktisk lige der. Jeg havde været nummer 1, hvis jeg ikke havde lavet det der. Værsingen, det er din skud, jeg havde været værsingen. Altså, hvis jeg havde fået hole in one på dem alle sammen, så havde jeg jo ligget nummer. Det er klog sagt. Det er jo ikke det. For fuck's sake! Nej, ryg ned, ryg ned, ryg ned. Jabba, ja, habba, habba, sut, sut, mand. Nej, jeg er lige udenfor. Ej. Det er selvfølgelig ærgerligt. Okay, ja. Jeg vil gerne, jeg kunne have klaret næsten på 2, Saki. Nu er jeg nøjes med et par. Ja, Crocs, er det dig, der ligger dernede i grønnen? Kom nu. Hop ind. Jeg ligger på den grønne. Hop ind. Åh, den triller den rigtige vej nu. Det er nu. Der bliver altså lige... Nu, man kan godt derfra. Du skal bare huske, den skal have god fart. Fordi at der er mere bakke, end du tror. Men den skal jo bare have et sandhjern. Nej, den skal streng, ikke bare... Den skal ikke bare... Prøv lige se, hvor tæt på den ligger. Ja, men du kunne... Jeg kunne... Ej. Jeg var så tæt på at få den derfra. Og hvem er det, der kommer der? Oj. Oj, hvem er det der? Oj. Hvis det havde været Kova i stedet for Crocs, det der, ikke? Så havde nu vi bare... Puh, avs. Det er bare... Nej, men jeg har noget at skulle hente her. Ja, ja. Okay, Kova, fuck lige lidt mere op, tak. Jeg synes, jeg fucker nok op. Jamen, lige lidt mere. Altså, jeg har ikke nok tid til at skyde. Kova, du kan bare trykke F, ikke? Det er bare et sandhjern, Kova. Kova, du kunne godt have nået den! Nej! Jeg er sur, man.
det er uheldigt. Men han er lige glad, gutter. Han er fuldkommen lige glad. Vi skal langt væk, gutter. Vi skal langt væk. Okay, det var ikke langt nok. Ej. Men til gengæld, så er der altså ikke nogen bagvæg, som man skal... Nej, jeg kom til at trykke 2! Fuck mig, jeg hører! Dumper han bare ned der. Ja, det var sjovt. Okay, nej, jeg ryger for langt. Jeg er alt for langt. Nej, ja, please ikke ryd ud af mappen her. Hvad? Jeg er på hul 16 nu, mand. Ja, jeg er over med dig. Hej, Saki. Jao. Der var jeg sådan lige ved at skyde mig tilbage igen. Åh, hvad laver jeg? Hvorfor trykker jeg ikke bare V i stedet for? Jeg står sådan til... Jeg kan ikke finde ud af det der fucking jern der. Okay, det kan jeg godt. Den palme der. Er du okay, Linguri Mahmoudi? Så er det sandjern. Jeg er in love with the sandjern. Jeg rammer lige det meste. Nej, hvorfor bliver jeg ved med det? Det er også mit yndlingsjern i virkeligheden. I'm in love with the sandjern. Hey. Hey, par. Skal vi parre os? Lad os lade være med det. Hvorfor bliver jeg ved med det? Wait, what? Oi, Crocs. Hvor er du, Crocs? Hvad skal du? Crocs har gode børnebander. Ja, det er super farligt, det der Crocs. Sandhjernet Crocs, og så Crocs, bare... Put den ind imellem til højre. Max den med DP'en. Jeg vil faktisk godt have lov at sige, at jeg vil gerne medgive Crocs, at der burde være mere end 2 minutter. Det er tilbage med sandhjernet. Der er ingen af os andre, der har problemer med ko. Der er ingen af os. Du kan godt putte den derfra. Du kunne se flade, Crocs. Hvorfor bliver du ved med at bruge det der sandhjern? Fordi jeg har lige brugt driveren, og det gik ikke særlig godt. Men prøv at lade sandhjern. Gik det der godt? Du kan putte ind på træet, bounce ind på det ene træ, hen på det andet træ, og så ned i. Er det rigtigt, hvad jeg tænker? Bare paintball der. Ping. Nej! Ja, der, ja. Præcis. Det var det træ. Jeg er rigtig glad for, at du ikke får den i. Crocs, så et blidt. Du kan godt nå det, Crocs. Han kan ikke nå det. Kom så, Crocs. Han nægter det. Hvis du får den i nu, ikke? Kom nu. Kom så. Fej. Nej. Dang it. Hvor er fejlen, når man har brug for, ikke? Jo, et point. Langt ned. Hvor flad? Jeg kan ikke se op derude af flad. Jeg kan godt lide den eneste grund til, at jeg ligger på sin egen lille ø. Okay, jeg har ikke ved at tjekke, men jeg skal bare den vej. Åh, jeg kommer til at potte. Fuck! Jeg potter også her. Gal pot. Okay, altså man skal lige op der. Ja. Så uden, okay. Uden jern, så skulle man faktisk bruge sandet der. Ej, der er en palme i vejen, Kåre. Det var der. Space Donkey Dink! Nej! Den hopper over hullet! Det kan jeg ikke magte, det der. Nej, Machapa Happy. Ej, okay. Den er ikke... den er ikke god med den kølle der. Birdie? I am your birdie. Ej, hvor er jeg bagud. Tak, men man skal ikke være bange for at give en gas med den der. Men jeg er meget bange for den der. Jeg er klar? Sanyan! Øj, det gør jeg ikke, det der. Det gør jeg ikke! Oh. Ej, Ko, hvad så helvede! Jeg tænker, jeg ramte begge sider af remmen der. Jeg lukker også. Nej! Ej, Ko, hvad din lille sveg? Men Crocs, hvordan har du seriøst kun brugt 3 slag her? Ja, seriøst, Crocs. Hvor har du hentet hack eller sådan noget i mellemtiden? Ja! 4, mand. Hvad sker der? Sådan. What? Kun Nuvi gjorde det bedre. Nå. Pirater! Shit. Er det det, vi skal op i? Jeg kan seriøst ikke finde ud af det her. What the fuck, hvad laver du der, Kuba? Hvad laver du, Kuba? Hvad laver du? Kuba? Lige pludselig alt for meget. Hvad er du for en? Jeg hader det her spil. Altså, lige præcis... Nej. Let's go, Sanyan! Så er der et bump i banen. Det ser jeg simpelthen ikke. Nej, jeg ser simpelthen ikke, at jeg skal lade være med at bruge Sanyan. Det er en bump. Saki, jeg hjælper dig. Fuck, godt, det der værsinger, lad os lige lave en pakke, og så ikke skal vinde. Og så ligger jeg perfekt bagefter. Var det godt? Var det dårligt. Den der lærer sidst, lærer bedst, Saki. Saki skal jo bare vinde på Nufi der. Altså, jeg lærer. Ja, okay, du fik lige så mange slag som mig alligevel. Kom så, Nufi. Fej, hvor er fejrene? Hvorfor får Crocs 9 på 2? Er der ikke nogen, der kan... Hvis vi har lidt til. Wait, what? Crocs, how do you do that? Han har været ude at have en hack. That skills. Han er ude at have en hack. Nej, held mere end forstand. Kan man ikke flyve hurtigt eller sådan noget? Jo, hvis du trykker shift. Hey, dreng, hullet er lige bag os. Det er lige bag os, dreng. Kovat, du skal skyde lidt længere. Ej, okay, jeg bruger simpelthen den forkerte kølle, eller hvad?
Nej, det er bare potter hele dagen. All day, all night. Hårdkoge. Jeg centrerer mig op, så jeg kan potte den i herfra. Nej, nej, nej. Ikke ramme i vandet. Ikke ramme i vandet. Nice. Please, please, please. Øj, der er plads imellem træerne. Jeg lander på grenen. Spred dem. Spred dem. Hvad fanden snakker du om? Spred dem lige på grenen. Jeg lander på grenen. Nej, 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 nej. Jeg kommer til at bruge sand. Jeg er sgu potte. Nej, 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 nej. Så stopper sandet jo. Nej. Ja, jeg var hurtig. Jeg så godt, hvad det var, du havde gang i, og det havde jeg ikke lyst til at være en del af det der. Jeg vidste ikke, du kunne skyde der. Nej, hold op med at trille. For guds skyld. Værsinger, kan jeg købe dig på sidste hul her til dig? Jeg prøvede. Altså, han er så meget i lommen på dig. Det er to gange, han lige prøver at ødelægge mig. Jeg var så tæt på at få ham. Jeg kunne have fået den på tre slag, og så alligevel, altså. Men hvor meget skal jeg betale for, at du droppede fuldstændig dit eget spil her? Og så bare 100% går efter Saki. Jamen det kan jeg jo ikke nu. Det kan han ikke. Det kan du sagtens nu. Det kan jeg prøve. Sidste hul. Jeg skal bare have et shoutout. Subscribe til Værsinger. Yes. Stop til Værsinger. Okay. alle håndter vi til Værsinger. Nej, Saki, det skal du ikke sige. De gør det jo. Det er jo ikke, du ved ikke, hvad der sker. Okay, Værsinger, nu. Nu skal du altså virkelig. Nu kommer der bare 100 ånds op. Ej, nu må han have. Det er ikke sjovt. Okay, jeg prøver lige at finde hullet. Er det nogen, du kan finde hullet? Er det bare sådan en virkelig lange mand her, eller hvad? Ja, tror jeg. Okay, wow, der er langt. What the fuck? Det er bagved nogle træer, så I skal... Nej, så rammer jeg træ. Det er åbningen, vær sikker. Okay, det træ ramte jeg også, Saki. Okay, ja. Nej, det var... Nej, tak. Der blev jeg lige ramt. Der blev jeg lige skubbet væk. Ja, men du skyder, da jeg ligger der, og jeg rammer træ. Jeg skyder ikke, nej. Jo, det tror jeg, det var mig, der skød. Det var mig, der skød, Saki. Nå, stærk, Værsinger. Bliv vist, Værsinger. Det flunkede Saki op, fordi jeg var der. Tror jeg, man kan skyde over de der høje træer? Jeg overvejer, men jeg kan ikke se nogen af. Det tror jeg godt, du kan, ja. Vent, hvor er det, vi skal hen? No trespassing. Hvor er Saki henne? Saki, hvor er du? Ingen sted. Jeg skal ind og ligge på green. Øj, jeg laver det sygeste sandjern her, jo. Åh, nej, falder jeg ud af sandjern. Du skal lige, du må lige følge med Saki. Du skal lige ligge på hjul. Nej. Jeg skal ind på den gren der. Kom. Er der ikke nogen, der kan tælle, hvor mange gange nej! Nu siger sandjern? Nej! Nej! Er han i hul? Ja, han er i hul. Han er nemlig i hul. Det er selvfølgelig uheldigt. Nu får jeg prøvet, virkelig. Altså. Ja, det er i orden. Jeg ved ikke, hvordan han kommer rundt i de her træer så hurtigt, og jeg rammer de der små mini-træer der. Og... Kova, han er dårlig. Jeg tog den udenom. What? Jeg fik 14 slag? Nå, det ved jeg ikke, hvordan det skete, men okay. Super duper. Jeg kan bare sige, at jeg hader det her langdistance-golf. Er den eneste, der ikke er hul? Det ligger ud mellem træerne. Nej. Nej, okay. Hvem er det? Jeg tror heller ikke, at Silvian musen er i hul. Værsinger, skal du lige se mit sandjern her? Ja. Nej, hvad? Hvorfor var det 14? Okay, rigtig flot. Ja. Fordi tiden gik. Tiden. Rigtig godt. Hvad er Nubi? Var det ikke dig, der sagde, at tiden er ikke et problem? Jamen, det var det heller ikke, hvis jeg bare havde skudt ordentligt. Jeg skulle lige have Værsinger til at kigge og sådan noget. Jeg har fået en cowboy hat. Yeah. Værsinger, jeg tabte bare 2-3 til Nubis ven Crux, altså. Tak fordi I så med alle sammen. Husk, subscribe til Crux og Silvian. Crux. Number one golfer. Yeah. Free Crocs.